Aarhus Rundt. Vi har besøgt The Colosseum, som har lokaler i Banegårdsgade her i Aarhus. Det er et sted, hvor man lærer at træne kung fu, kickboxing og thai-boxing. Lige nu trænes der til et arrangement i Ridehuset. Vi talte med Nis Markussen. Vi står her i The Colosseum træningssal og kigger på de fire deltagere, vi har, som skal repræsentere klubben i vores næste event her i Aarhus, Ridehuset. Hvor vi afholder et stort stævne med en 8-man tournament og et verdensmesterskab. Vores 8-man tournament, det kommer under konceptet Valhalla, som er Mohammeds koncept. Og her skal Henrik Nygaard, som vi kan se i baggrunden, repræsentere klubben som danske fighter. Og udover danske fighter har vi selvfølgelig fighter fra 7 andre forskellige lande. Blandt andet Thailand, Holland, som er nogle af de største thai-boksninger. Nationer, ja. Lolenga Mok, som er EU-mester i supermellemvægt, ses her, hvor han hjælper med træningen i The Colosseum. Så har vi vores verdensmesterturneringer, hvor Ed, han skal kæmpe. Og det er under BBC, hvor Mohammed, han er official promoter for BBC i Danmark. Og der skal Jen også kæmpe, og Frank, han skal kæmpe, som vi også sagde i baggrunden. Jen, hun skal kæmpe en international kvindekamp, og Frank Madsen, han skal kæmpe en national BBC-titelkamper mod Rassan fra København. Så har vi Mok, som skal, Lolenga Mok, som skal selv kæmpe, men ikke under vores klub. Og han hjælper blandt andet vores fighter med at blive klar til eventet. Og han hjælper, han kan så også lave sin egen træning igennem at hjælpe de andre. Så det er godt, at han kommer og hjælper klubben. Det er en stor hjælp for os. Og så håber vi også, at vi kan støtte ham med hans træning til hans store kampe. Husk nu, at vores thai-boksning, det er i Ridehuset den 21. marts 2009. Fra klokken 5 åbner vi dørene, til måske klokken 11:30 regner vi med, det løber af. Lolenga Mok vandt som sagt EU-mesterskabstitlen sidste år i en lang tæt kamp med den hidtil ubesejrede slagstærke italiener Muhammad Ali Nadaye. Det var Iver de Lima, som havde trænet ham i Aarhus. Om kort tid skal Mok forsvare sin titel og er lige nu i fuld gang med træningen hos Iver de Lima i Aarhus Amatørbokseklubs lokaler på Engtoften i Viby. Nu skal vi til at forberede os til, at Mok skal forsvare sin EU-titel en gang her nu i næste måned. Dato nøjagtigt har vi ikke fået endnu, men vi regner med, at de er lige på trappen. Men han er i god form og ved at fungere utrolig dejligt, så vi bare venter på tid til at komme i gang. I like that. Come on, baby, give me it, baby. That's it. For øvrigt også Mok til daglig, og mig, vi træner politiaspirant, som
har vi næsten en 100% rekord. Det er de folk, der har været op til prøve. Så det er en dejlig ting, hvor han får en masse træning selv til daglig også samtidig. Put it over nicely. There we go. There we go. There we go. We got this guy. Come on. That's it. Not the trainer, not the trainer. Don't hit the trainer. Hit the spats.